gør dig klar til en ny omgang Lego Chima. Vi har ventet jer. Nu begynder de igen. Tag med på de vildeste eventyr nogensinde. På Chima! Der er to helt nye DVD'er i butikkerne nu. Så kan de lære det, kan de. Nu er Ninjago rebootet ude på en helt ny DVD. Ninja! De her Technoblades kan hacke sig ind i deres systemer. Så der vel ikke andet at gøre end at hacke løs. Ninjago rebootet. Ude nu på DVD og VOD.